Mange tak for invitationen. Jeg har virkelig glædet mig til at komme til Færøerne. Tilbage til Færøerne. Jeg var her for 23 år siden med et stort internationalt kor. Og vi sang her Brahms' Ein Deutsches Requiem. Det er en af mine meget store koroplevelser. Jeg har sunget i kor hele mit liv, men koncerten i Nordens Hus i Tórshavn, det står sådan lysende. Så tusind tak for at få en anledning til at stå her igen, selvom den er ganske anderledes. Jeg vil ønske, at jeg kunne have forstået, hvad I havde sagt, for jeg kunne høre, at det var vigtigt. Og ja, tak. Fordi nu taler jeg ind i en kontekst, som jeg ikke kan knytte direkte til. Det ville jeg ønske, jeg havde kunnet. Men jeg håber, I forstår, hvad jeg siger, og jeg ved jo, at de fleste af jer taler glimrende dansk, men hvis det er nu for hurtigt, så gør lige sådan der. Ja, jeg skal lige have den her. Jeg har arbejdet med det her emne siden 2010, hvor jeg begyndte en Ph.D. Den første del af min karriere var jeg gymnasielærer, og så skiftede jeg til universitetet i 2008, og fik lov at lave efteruddannelse for gymnasielærere. Så fik jeg lov fra 2010 at lave en Ph.D. Det gjorde jeg i 3-4 år. Og den skulle handle om lærer-elev-relationen. Lærer-elev-relationens betydning for elevernes motivation. Så det er faktisk motivation og lærer-elev-relationen, der er mit kerneområde. Det er det, der optager mig mest. Jeg havde været aktiv lærer indtil januar 2008. Så var jeg ude og kom tilbage som forsker efteråret 10. Og hvad skete der i løbet af de der 2,5 år? Der kom computerne ind i klasseværelserne. Det skal vi vende tilbage til lige om et øjeblik. Men jeg havde været væk og var egentlig sådan, jeg havde egentlig ikke rigtig fulgt med i, hvad der skete. Men så kom jeg tilbage og skulle studere lærer-elev-relationer. Og der var der virkelig sket noget. Så derfor blev jeg tvunget til at arbejde med computer og skærme. Det var ikke mit udgangspunkt. Jeg ved ikke ret meget om computerne og teknologi og IT-didaktik. Det er faktisk heller ikke det, der interesserer mig. Jo, det er jeg kommet til. Men udgangspunktet for at jeg har skrevet en bog, der hedder Skærme i skolen, og nu står her, det er, at jeg som pædagogikforsker og klasseledelsesforsker, som det efterhånden er blevet mere og mere til, har følt mig tvunget til at behandle det her emne, fordi det har betydet alt for pædagogik, for klasseledelse, for relationerne, for det hele, som vi skal vende tilbage til. Så det er baggrunden for, at jeg, som egentlig bare er almen pædagogisk forsker, ser på det her. Og det har blandt andet kommet de her 2 bøger ud af, Skærme i skolen, som kom i 21, som sammenfatter min forskning og erfaring siden 2010 med det. Og så har jeg skrevet en række andre bøger, men jeg har taget den anden med, fra klasseledelse fra teori til praksis, som er den nyeste bog, der kom for 2 måneder siden, som jeg har skrevet sammen med 2 dygtige lærere. Og det er fordi, min vinkel på det her er klasseledelse. Det er ikke computer science, det er ikke IT-didaktik og så videre. Min vinkel er klasseledelse. Hvad har teknologien, som er rykket ind, gjort ved lærerens klasseledelse, og dermed ved elevernes motivation, elevernes måde at arbejde på, og lærerens arbejde, som vi også skal vende tilbage til. Så det er grundlaget, og hvis I har lyst til at læse mere, så er det der, og der er nogle lange litteraturlister i dem begge to, hvis I har brug for mere. Jeg vil gerne allerede nu, give overskriften for det, som er min vinkel på skærme i skolen. Det er, digitalisering er fint, men vi har overdigitaliseret. Så det er overskriften. Jeg synes, vi er gået for langt. Vi starter for tidligt. Det fylder for meget. Vi skal skrue ned. Så kan vi komme til at bruge det på en fornuftig måde. Så og hvad det betyder i praksis, det siger jeg ikke noget om nu. Det gør jeg i workshoppen i eftermiddag eller over middag, hvor jeg bliver meget konkret. Hvad læreren kan gøre, hvad skolen kan gøre, hvad teamet kan gøre osv. Og hvad man stiller op med alle de nye problemer, der dukker op.
For eksempel balancen mellem det digitale og det analoge. Jeg ved jo godt, I har jo ikke ret mange bøger tilbage, for eksempel. Hvad gør man så? Ja. Så alle de praktiske forslag og anbefalinger, de kommer i eftermiddag. Men det, jeg har lovet, eller det, jeg har aftalt at gøre nu, det er ligesom at tegne et billede af, hvorfor er det så svært? Det er jo sindssygt svært. Altså, det er noget af det, som fylder allermest for lærere i hele verden, vil jeg sige, at forholde sig til det her, fordi det er så komplekst, og der er så mange holdninger. Dem vil jeg prøve at tegne et landkort over, så vi bliver i det mere principielle, selvom jeg håber, at det bliver konkret nok til, at det ikke er alt for abstrakt. Men altså, hvis I sidder og tænker, jamen, hvad vil hun så gøre ved det? Så kommer det på den anden side af frokost. Jeg kunne have brugt tiden på at tale om, hvorfor hvad skal vi sige, skadevirkningerne, de negative bivirkninger. Men det vil jeg begrænse til en enkelt slide, der kommer nu. Det var nemlig sådan, at da jeg startede med at arbejde med computerne i klasserummet for 13 år siden, det jeg så i mine feltobservationer som Ph.D.-studerende i 10, 11, 12, 13, det skulle jeg virkelig dokumentere, når jeg var ude og holde oplæg. Sige, jamen, altså, der var så mange elever, der var på Facebook i 75% af timen. Det var Facebook, der fyldte mest dengang, og der var elever, der spillede skydespil i halvdelen af timen, og så videre. Så jeg skulle virkelig sådan dokumentere, fordi det var forholdsvis nyt. I dag, nu taler jeg jo ud fra et dansk perspektiv, og jeg er ikke helt sikker på, at det er fuldstændig det samme på Færøerne, men det er, hvad jeg har fået at vide, at det er nogenlunde sammenligneligt. Men i dag, når jeg holder oplæg på skoler, og jeg holder rigtig mange, især på ungdomsuddannelserne, de gymnasiale uddannelser og erhvervsuddannelser, så behøver jeg slet ikke at forklare, hvor i problemerne er, fordi det ved lærerne. Det ved lærerne godt. Nu er de blevet klar over, hvor meget der foregår på de der skærme. Nu er det store problem, hvad skal vi gøre ved det? Og hvor langt skal vi gå i den ene eller den anden retning? Så det eneste, jeg vil nøjes med, hvad skal vi sige, og inden vi kommer til, hvorfor det er så svært, det eneste, jeg vil slå sådan, gøre meget tydeligt ud af, hvad problemerne er. Venter vi lige. Den kommer lige om et øjeblik, fordi nu skal vi lige have historikken. Vi skal lige se på, hvad det var, der skete. Ja, jeg var lige lidt for langt fremme. Det problem, vi taler om, er 15 år gammelt. Det skete, som sagt, mens jeg var ude af aktiv undervisning. I hvert fald i Danmark. Det kan være, det var en lidt anden timing på Færøerne, men i Danmark skete det mellem 2007 og 2010. Og der var der nogle gode grunde til. Fordi før, der havde computer været noget, der stod i EDB-rum. I et særligt fagligt faglokale. Det der lokale rundt om hjørnet i nummer 35, så gik man, da jeg underviste, så gik jeg hen, skrev mine initialer, D.O., 2A, tirsdag i 3. lektion. Så tog jeg klassen med derhen og arbejdede, og det gjorde vi så, og så gik vi tilbage til normalklassen. Det var fedt, alle de mange muligheder, der var for at arbejde med computer, og vi tog kurser. Vi tog IT-kørekort, som det hed dengang, i hvert fald der, hvor jeg arbejdede. Og vi prøvede alle mulige forskellige faglige programmer, og vi blev bedre og bedre til teknikken. Det var sådan i starten, der husker man ikke altid at gemme, og så blev det hele, så forsvandt det hele og sådan. Det blev vi bedre og bedre til. Men så skete der noget, som vi kaldte den perfekte storm. Fordi i løbet af ganske få år, så skete der det, at den bærbare computer blev så billig, så rigtig mange elever kunne tage en med i skole. Så var der 30 devices i klasserummet. I 2007 kom smartphonen på markedet. Og det var jo et tigerspring, fordi mobiltelefonen indtil da bare havde kunnet ringe og sende sms'er. Nu var det små computere, der lå i alle elevernes lommer. Så fik vi trådløs opkobling på skolerne, så der var fri adgang til internettet hele tiden. Og de sociale medier
bulrede frem lige præcis i 2007-2008. De elementer til sammen er det, som jeg kalder den perfekte storm, som så at sige trak tæppet væk under den hidtidige måde at kommunikere på i klassen. Der skete en total forandring af kommunikationsmulighederne, fordi de der 30 skærme, nu stod på bordene, og de 30 smartphones sad i lommerne, og der var så meget nyt, spændende indhold, som der nu var fri adgang til. Og det betød, at de der faglige og pædagogiske muligheder, som vi havde set, de var der, men vi fik en hel masse oven i købet, en hel masse pædagogiske problemer, en hel masse udfordringer, som vi slet ikke havde kunnet forestille os. Alle de kurser, vi havde taget, de havde slet ikke handlet om klasseledelse, fordi ingen i hele verden havde prøvet det før. Vi havde ikke prøvet at undervise med alle de der devices inde i rummet. Så vi havde ikke diskuteret, hvem skal bestemme over de der devices, for eksempel. Helt elementært. Hvem skal styre det der? Hvad er det der? På hvilke betingelser skal det nye foregå? Så min analyse er, at det helt grundlæggende har ændret lærernes betingelser for klasseledelse, og at det er noget, vi endnu ikke har fundet bæredygtige svar på. Men det vi er ved at gøre, jeg vil sige, altså, som I godt kunne høre, altså, da jeg startede i 2010, der var det ikke særlig politisk korrekt at pege på negative bivirkninger, fordi der var vi alle sammen temmelig tech-begejstrede. Nu er problemerne vokset. De er jo ikke blevet mindre, de er blevet større, de er blevet meget, meget større, de bivirkninger, som vi taler om. Så i hvert fald i Danmark, der er der i særdeleshed det sidste år sket virkelig meget i den modsatte retning. Undervisningsministeriet kommer, ja, deadline var 1. november, nu har vi den 7. november, det er ikke kommet endnu, men det er en af dagene, kommer der anbefalinger fra Undervisningsministeriet om, ikke lovforslag, det kommer der ikke, men anbefalinger, der handler om, hvordan man kan begrænse brugen af skærme, fordi der er alt for mange forstyrrelser, og hvordan man kan finde en bedre balance mellem det analoge og det digitale. Det kommer lige om et øjeblik. Det er, altså, hvis nogen havde sagt for 3-4 år siden, at det ville komme, det kommer aldrig til at ske, fordi vi skal bare have mere af det hele. Der er vi slet ikke i dag. Der er blevet trukket i bremsen på, også politisk set, og det vil jeg også illustrere lidt senere. Men altså, det som er problemet, det er, at vi ikke har haft nogen spilleregler. Hvordan skulle vi have haft dem? Fordi som sagt, vi vidste ikke, hvad det var, vi stod overfor. Så vi har famlet os frem i 15 år, men nu er det min oplevelse, at det vi faktisk ved at erkende, og det gælder sådan set hele den vestlige verden. Der er jo en lang række lande, der har forbudt mobiltelefoner. Det er ikke nødvendigvis løsningen, men det er ikke sikkert, at det skal forbydes nationalt og politisk. Det er i hvert fald ikke det, som der bliver lagt op til i Danmark. Og det er jeg sådan set enig i, fordi jeg synes, det er den enkelte skole, der må tage diskussionen. Men den enkelte skole må virkelig gøre noget, ikke? Så der er sådan en besindelse, som de der mange landes mobilforbud er et eksempel på, og det er jo et globalt problem, ikke? Og nu er vi ved at nå til at gøre noget ved det. Og det er så de spilleregler, jeg præsenterer over middag, som jeg har et bud på. Men altså, nu kommer så det, som jeg var ved at tage hul på lige før. Det primære problem, der er mange problemer. Der er nogle relationelle problemer. Der er rigtig mange. Der er nogle motoriske problemer, at børnenes finmotorik ikke bliver udviklet. Og sådan. Men det primære problem, vi skal forholde os til, det er digital støj. Altså, alt det, som blander sig. Eller, nu tager vi udgangspunkt i den situation, at eleverne har fri adgang til deres skærme. De har fri adgang til deres mobiltelefon og til deres bærbare computer. Hvis det er udgangspunktet, det kan være, at det ser anderledes ud på jeres skoler. Sådan er det også i Danmark nu, ikke? At der er efterhånden mange skoler, der indsamler mobiltelefoner, men så har børnene deres iPad eller deres tablet eller deres bærbare
eller deres bærbare computer foran sig. Hvis der er fri adgang til internettet, så er der også fri adgang til digital støj. Og digital støj er jo det, der blander sig med skolearbejdet. Altså at når man sidder og skal løse en matematikopgave, så sidder man og arbejder med det, og ding, siger det så, enten med lyd eller uden lyd, og så kommer der lige noget på Snapchat, eller kommer lige noget på TikTok. Det, der sker, det er jo, at inde i hjernens arbejdshukommelse kan kun forarbejde én ting ad gangen. Der kan kun være matematikopgaven, fordi når så TikTok kommer ind, så siger det ud med matematikken og ind med TikTok. De kan ikke være derinde på samme tid. Det kan ikke lade sig gøre. Man kan ikke 2 ting på én gang. Men mindre det er automatiseret. For jeg kan godt for eksempel stå og hoppe, fordi det har jeg lært for 60 år siden. Ikke? Det skal jeg ikke tænke til. Det skal ikke bruge kognitiv kraft på. Jeg kan også godt køre bil og snakke med en, der sidder ved siden af. Men hvis der sker noget deroppe, så tilig stille. Ikke? Så skal man, man kan kun 2 ting samtidig, hvis den ene er så automatiseret, så man ikke bruger sin arbejdshukommelse til det. Men matematik plus TikTok, det er 2 kognitive opgaver. Matematikken, ikke? Ud med den, og så ind med TikTok. Det er problemet i sin kerne med digital støj, fordi når man så prøver på det alligevel, multitasking, som nogen kalder det, altså multitasking findes ikke, fordi arbejdshukommelsen er, som den er. Ikke kun ét kammer. Men hvis man prøver på det alligevel, så tager det længere tid at løse opgaverne, og det bliver dårligere. Hele det der frem og tilbage og frem og tilbage, det er det, man kalder switching costs. Og så er det sjove, at jo mere man multitasker, jo dårligere bliver man til det. Fordi eleverne siger, i hvert fald dem jeg snakker med, jamen det er bare fordi du er for gammel, ikke? Fordi vi kan jo noget. Der er sket et paradigmeskift, siden du var ung, har jeg fået at vide. Underforstået, at din gamle hjerne, den fungerer helt anderledes end vores. Det er desværre ikke rigtigt, fordi evolutionen, den springer ikke sådan hver 20. år, sådan og lige sådan laver om på hjernen. Det er desværre ikke rigtigt. Faktisk forholder det sig omvendt. At jo mere man multitasker, jo dårligere bliver man til det, fordi man vender hjernen til at stå der og zappe frem og tilbage, og så bliver evnen til at fastholde fokus, selv når man gerne vil mindre. Så det, der sker, det er, at elever, der arbejder på den måde, de forringer deres hjernes evne til at fokusere, og det kan have nogle langsigtede konsekvenser. Nu læser jeg en konklusion fra en videnskabelig artikel. Vi kan med andre ord se, at konstant skift mellem opgaver kan føre til, at en person mister evnen til at fokusere på en enkelt opgave og eller udelukke forstyrrelser, og at intensiv multitasking kan føre til dårlige skoleresultater og læring, og endda koncentration og tænkning. Desuden ser vi tegn på, at en sådan adfærd kan påvirke hjernens udvikling. Så det er kernen i, hvad jeg ser som problemet med forsøg på at multitaske og hele tiden blive forstyrret. Og forstyrrelser er der virkelig, virkelig, virkelig mange af, hvis man sætter sig og observerer i klasserum og ser, hvordan elever, der ikke har sådan nogle begrænsninger, hvordan de arbejder, så er det sådan. Og hånden på hjertet, os der sidder herinde, vi arbejder også tit på den måde, ikke? Man sidder og forbereder sin undervisning, og så kommer der lige en mail, og sådan, ikke? Og hvor var det nu, jeg kom fra? Og måske har I, ligesom jeg, som ellers har været en bogorm fra jeg lærte at læse. Jeg har fået svært ved at læse en lang roman. Fordi vi har alle sammen vendet os til det der. Ikke? Når man står og venter på bussen, og så tager man også sin mobiltelefon op. Så alle de der små hjernepauser, som styrker hjernens funktion og hjernens evne til at holde fokus, dem får vi ikke ret mange af. Og det gør børnene heller ikke. Det er virkelig dårligt for deres hjerneudvikling. Ja, det var... Mere siger jeg ikke om problemerne, sådan set. Nu prøver jeg at gå et niveau op og sige, hvad er det lige, der er sket? Fordi det har påvirket elevernes evne til at holde koncentration og hele deres læreprocesser. Og det er slemt nok, det er slemt. Men nu fokuserer jeg på klasseledelse, fordi hvad er det, der er sket
med situationen i klasserummet. Det har nemlig stor betydning for det, som jeg startede med at sige, at det er rigtig svært at finde løsninger. Den generelle reaktion har været, at eleverne har fået ansvaret for at administrere alle de mange åbne skærme. Og det har fået nogle konsekvenser. Og derfor så skal I nu lige have en model, som jeg kommer til at fylde ud. En model, der illustrerer, hvad klasseledelse er i den forståelse, som jeg udfolder blandt andet i den her bog, Klasseledelse fra teori til praksis. Den model hedder styring-kontaktmodellen, og den har 2 akser. En styringsakse og en kontaktakse. Høj styring betyder, at det er ikke, at det er læreren, der står og snakker, men læreren tager ansvar for undervisningen og rammesætter tydeligt. Og lav styring betyder, at det er eleverne, der får det ansvar. God kontakt er tillid og positiv nærvær og samarbejde, og dårlig kontakt er det modsatte. Se, så har vi 4 udfaldsrum, kan I se. Det er simplificeret det her. Og det er ikke en beskrivelse af 4 typer af lærere. Det er en meget simplificeret model. Ikke? Men hvis vi blander den høje styring med den dårlige kontakt, så får vi den autoritære stil, uvenlig i klare rammer. Den er der ikke så forfærdeligt meget tilbage af, i hvert fald ikke i Skandinavien, hvor vi har gjort op med den autoritære stil, fordi vi ikke, og med rette, ikke bryder os om den uvenlige stil med straf og skæld ud og sådan noget, der var engang. Men de 3 andre findes i stor stil. Den distancerede stil, uvenlig i uklare rammer. Det er sådan laissez-faire stil. Jeg eksemplificerer det lige om et øjeblik. Tolerant stil hedder venlig i uklare rammer, og den autoritative stil hedder venlig i klare rammer. Og nu kan I godt alle sammen gætte allerede, hvad for en jeg vil pege på som den hensigtsmæssige. Det er den autoritative, venlig i klare rammer. Vi kunne snakke meget mere om klasseledelse i dag, og det holder jeg nemlig også oplæg og kurser om, og I kan selvfølgelig læse i bogen der. Men bare lige indtil videre, den autoritative klasseledelse er den, som forskningen viser, er den bedste retning, hvis man gerne vil øge elevers motivation og faglige udbytte. Det er sådan helt generelt. Og det er jo ikke raketvidenskab, kan man sige, fordi venlighed, det er den gode kontakt, og klare rammer, det er den høje styring. Ikke? Venlighed og tydelighed, det lyder egentlig sådan ret, det giver god mening, ikke? Sådan er det bare ikke, når det handler om computer i øjeblikket. Der er, og det er hovedpointen, der er ingen tydelighed. Nu skal I se, hvordan. Hvis nu man er heroppe i den autoritære stil, så kan man høre en lærer sige, ser du film? Jamen, så kan du godt forsvinde herfra, ikke? Du er da simpelthen også så dum og umotiveret. Hvorfor er du her egentlig? Det er en meget ubehagelig kommunikation med elever, der ikke kan finde ud af at administrere deres computer. Og der er jo, det var noget af det, jeg så i min Ph.D. Så lærere, der i afmagt kom hen, klappede skærmen ned. Jeg har sagt til dig, det er simpelthen, og nu sidder du der igen. Jeg synes, du skal gå. Sådan virkelig vredt. Det var den autoritære stemme. Den distancerede er ikke så voldsom. Den er ikke sådan, og den er lidt anderledes. Den siger, det må de da virkelig selv finde ud af, mine elever. Dem, der sætter sig på bagerste række og ser film. I couldn't care less. Altså, og det er særligt i gymnasiet, hvor man kan sige, de selv valgt at komme her. Det har de ikke i folkeskolen, men alligevel, vi har ansvar for egen læring. Det er i hvert fald sådan et kort, man kan trække i Danmark. Jeg ved ikke, om I også har tilsvarende kort. Ansvar for egen læring. Det har vi sørme. Så det er da virkelig ikke mig, der skal opdrage eleverne. Jeg skal undervise i mine fag. Jeg er engelsklærer og matematiklærer. Det er det, jeg er ansat til. Jeg skal ikke opdrage på nogen, og hvis de ikke kan finde ud af at følge med, så er det fordi, at deres forældre er svigtet. Og hvis ikke, så burde de slet ikke være her. Det er sådan, det er den stemme, der kommer der. Den tolerante stil er anderledes og siger, det må I selv bestemme. Jeg tror i virkeligheden, I er meget bedre til det her.
Jeg vil jo heller ikke være autoritær. Jeg synes, vi skal have det hyggeligt og rart her. Og jeg er nok bare sådan en gammel idiot. Jeg har jo aldrig selv været på TikTok, så det er nok det bedste. Sådan, altså når man nu er digital native som jer, unge mennesker, så kan jeg jo ikke komme her og sige, hvad der er rigtigt og forkert. Det vil være autoritært at sige noget. Fordi det nu siger jeg, at der er ikke så meget af den autoritære stil, men det er der som et spøgelse, som en angst for at blive autoritær. Er der mange lærere, der skruer ned og siger, det er nok, jeg kan da ikke sige, jeg ved ikke nok om digitale medier til, at jeg kan sige, hvad det rigtige er. Jeg synes godt nok, det er helt forfærdeligt, som de sidder der. Men det er nok mig, der er noget i vejen med. Det er en stemme. Så kommer den her, som er den tydelige. Nu skal I se, børn, unge. Sådan her er spillereglerne her på skolen. I har brug for at koncentrere jer. Vi ved, det kan være svært, men vi vil gerne hjælpe jer. Det er den stemme, der er autoritativ, der er tydelig og venlig, og sætter nogle retningslinjer, men samtidig er venlig, og som derfor ikke bevæger sig over i den autoritære, men som holder sig væk fra den lave styring, hvor man ikke giver eleverne spilleregler, og hvor man lader dem, så at sige, sejle deres egen sø. Så min analyse på klasseledelsen er, at fordi vi ikke har haft nogen spilleregler, så er alt det her kommet ind. Skal ud, bebrejdelser, frustration, ærgelse, usikkerhed, tvivl, afmagtsfølelse og en individualisering af lærerens svære opgave. Fordi der ikke har været fælles digitale skolepolitikker, så har der været den enkelte lærer, der har skulle tage kampen og blevet udfordret og følt sig i tvivl. Hvorimod, hvis der nu havde været spilleregler, som befinder sig oppe i det hjørne der, i form af tydelige forventninger, rammesætninger og nogle rutiner og nogle fælles vilkår, og en oplevelse af, at eleverne kunne få oplevelsen af, at lærerne hjælper, og at det virker, og en venlig, men bestemt korrektion og opfølgning på forkert adfærd. Når lærer er skrevet derned i klasseledelsen, og det var det, jeg så i mit feltarbejde. Lærere, der simpelthen var kommet ned, der hvor der var rigtig dårlig kommunikation, dårlig kontakt. Det er bunder i mangel på spilleregler, som vi først nu er ved at formulere. Når det er svært at finde det, så er det fordi, nu har jeg tilføjet den her, der står, jeg er i tvivl. Når man kan lægge sig lavt på styringen og have svært ved at finde spilleregler, så er det, jeg har nær sagt, naturligvis, fordi lærer er i tvivl. Fordi det er svært. Det er jo ikke bare, man kan heller ikke sige til lærer, find dig selv ud af det, altså hvor svært kan det være? Det er virkelig svært. Så derfor er det vigtigt at anerkende, at der er grund til tvivl og grund til usikkerhed. Og det har lærere været i 15 år med god grund, fordi der lyder så mange forskellige stemmer. Altså når man åbner avisen den ene dag, så står der, at vi skal forbyde mobiltelefoner, og den næste dag, så står der, det vil være skadeligt. Og den ene dag, der står der, at jo mere jo bedre, og den næste dag siger der, nej, jo mindre jo bedre. Ikke? Altså, hvordan skal man overhovedet orientere sig i det? Og alle de stemmer, der er. Der er jo nogen, der siger, jamen mobiler og digital støj, det er bare nogle nye vilkår i en ny tid. Altså os, der går i skole for nogle årtier siden, vi lærte på en måde, i dag lærer man på en anden måde. Så det er nok sådan, det skal være, er der nogen, der siger eller tænker. Betyder forstyrrelserne overhovedet noget? Og jeg har jo lige eksemplificeret, at det gør det faktisk, men jeg har hørt mange lærere sige, men det er vel ikke så slemt, at de lige tager telefonen op og tager 2 minutter på Snapchat for lige at tage en lille pause. Det gør vel ikke noget? Jo, det gør det faktisk, fordi det forstyrrer matematik-tankegangen, ikke? Men tvivlen er, betyder det overhovedet noget? Er det ikke bare teknologiforskrækkelse? Altså dengang fjernsynet blev opfundet, der advarede forældrene mod, at børnene skulle få firkantede øjne. Og der var også nogen engang, der advarede mod tegneserier. Ikke? Så det er bare det samme igen, som der altid er, når der kommer ny teknologi. Så er der altid nogen, der er forskrækket. Det skal vi ikke tage så meget af, fordi det er bare... Nej,
at der er faktisk meget stor forskel på tegneserier og på internettet. Altså tegneserier, det var sådan en moralsk forargelse over, at det ikke var fin nok litteratur. Det kan man da godt have lov at mene, men det at sidde med en åben skærm, hvis man er 10 år og sidder med en åben skærm til internettet, vi kan slet ikke sammenligne. Overhovedet ikke sammenligne betydningen og omfanget og skal vi sige, alvoren i det. Det er formynderisk, lyder det også. Hvis vi går hen og begrænser elevernes brug af skærme, så er der faktisk nogen, der mener, at det er en knægtelse af ytringsfriheden. Og formynderisk også i den forstand, at vi kommer her med vores bedre viden. Ja, og det vil jeg gå ind på om et øjeblik. Men altså, ja. Der er nogen, der mener, det er formynderisk. I kan godt høre, det mener jeg ikke, fordi jeg mener, det er en beskyttelse. Men der er også nogen, der har det. Der er nogle medieforskere, der siger, at mennesket er en cyborg, som det hedder. Vi er vokset sammen med vores teknologi. Derfor er det et overgreb på elever, hvis man adskiller dem fra deres teknologi. Fordi det er lige siden stenalderen, hvor vi er gået med spyd, har vi været vokset sammen med vores teknologi. Og nu er det bare mobiltelefonen, så den skal vi have lov at være så tæt på. Så det vil være et overgreb, er der nogen, der siger. Og så altså alle de her holdningerne til det afhænger af, hvilken position man lytter til. Og det kommer der så et bud på nu, det med positionerne. Jeg har i min analyse af debatten identificeret 3 positioner. Så nu får jeg dem ultrakort. Der er for det første, kan I se, der er en lyseblå trekant inde bagved. Ja, svagt. Men der er en trekant. Der er i den ene ende de digitaliseringsbegejstrede. Det er, måske gælder det også Færøerne, jeg ved det ikke, men i hvert fald i Danmark har det været det officielle Danmark de sidste 30 år, der har sagt, fremtiden er digital, jo mere IT, jo bedre. Og når det handler om, generelt så handler det om effektivisering og besparelser, og i skolen handler det om, at IT vi kan spare en hel masse penge, fordi vi kan gøre læreren til læringsfacilitator, og så kan læringsplatformene, de individualiserede, tilpassede læringsplatforme, nærmest køre af sig selv. Så det er sådan en fremtidsoptimisme på IT's vegne. Så har vi en anden position, som er den dominerende medieforskning, som har et andet udgangspunkt, som slet ikke tænker i økonomi og effektivisering, men som har nogle forestillinger om medierne som frigørende. Medierne er frigørende, og medierne er demokratiserende. Det er udgangspunktet for det hele, og det hænger sammen med det, sådan den første internetbølge, som var sådan en peace, love and understanding, og nu bringing people together, som var Facebooks første slogan. Vi kan forbinde hele verden, og det er frigørende og demokratiserende. Det er et stort argument for, at medierne har positive potentialer, og så også sådan en socialkonstruktivistisk dekonstruktion, at man på både læreruddannelsen og universitetsuddannelserne har som ideal at kaste alle begreberne op i luften og sige, lad os prøve at lave skole på en helt anden måde. Lad os prøve at sige, at læreren ikke er en autoritet, men lad os prøve at se, hvad der sker, hvis vi gør det hele på en helt anden måde. Og der ligger en meget stærk anti-autoritær grundholdning i medieforskningen. Medierne har nemlig, som det hedder, en autoritetsnivellerende funktion. Og det er ment positivt. Altså, at vi skal skrue lidt ned for læreren, og så skrue op for noget andet. Så konklusionen her ved medieforskning er vægt på deltagelse, afvisning af begrænsninger. Og så kommer her den tredje, hvor I godt kan høre, at jeg befinder mig. Vores liv er overdigitaliseret. Skolen er blevet overdigitaliseret. Det er ud fra nogle andre værdier, nogle andre kriterier, nemlig en bekymring for koncentration, sundhed, demokrati, fællesskab og dannelse. Jeg vil sige, det frigørende, demokratiserende potentiale, det er så som så med det frigørende, demokratiserende potentiale ved internettet og sociale medier. Det troede vi engang.
Nu er det slået over i noget helt andet, som vi skal passe på. Og herover har man et andet syn på autoritet, og mener, at børns digitale selvregulering er en illusion. Det kommer jeg tilbage til om lidt. Så derfor er konklusionen vægt på beskyttelse og krav om begrænsninger. Det er der sket i den vestlige verden, vil jeg sige. Det der har været, det er, at der har været en 30 års ideologisk og politisk dominans herover, og nu er der en ny politisk bevægelse, som vi i hvert fald ser i Danmark. En meget stærkere politisk bevægelse nedad. Selv politikere, selv den nuværende danske regering er meget mere digitaliseringskritisk, end vi nogensinde har set det før. Så der er altså sket en forskydning af de her positioner. Hvor skal man så lægge sig? Hvordan skal man orientere sig i det der? Mit bedste bud på det er, at synet på digitalisering afhænger af værdier. Det afhænger af, hvordan vi svarer på de her store spørgsmål. Hvad er det for et samfund, vi ønsker? Hvad er det for en skole, vi ønsker? Hvad er det for nogle menneskelige relationer, vi ønsker at indgå i? Blandt andet mellem elever og lærere. Hvad ved vi, at elever har brug for, så de kan lære, så de kan trives og lære bedst muligt? Hvad mener vi grundlæggende er et godt liv for unge? Det er de spørgsmål, vi skal svare på, når vi skal tage stilling til, om vi vil placere os det ene eller det andet sted, og hvilke spilleregler vi synes, der giver mening. Det mener jeg, at skolen som fællesskab må afklare. Ikke den enkelte lærer. Det giver slet ikke mening. Men skolen som fællesskab må afklare, hvad for en skole vil vi være? Hvad for nogle værdier skal være gældende her? Og for eksempel, hvis bevægelse og fællesskaber og nærvær og sådan noget er kerneværdier, så kunne man godt kigge kritisk på sin skærmbrug, fordi det er jo der, at man så skal ind og se, hvilken rolle spiller skærmene. Tilføjer de noget godt? Trækker de fra? Ja, det kommer an på, ikke? Hvornår tilføjer de noget godt? Hvornår trækker de fra? Så altså vi i dag, efter 15 år, tillader os at skille skidt fra kanel, tillader os at sige, der er det godt, der er det ikke godt. Der er det for meget, der skal vi af med det, og så videre. Ja, nu skal I 3 minutter diskutere, hvad jeg indtil nu har sagt. Fordi den her sal egner sig ikke til fælles diskussion. Men hvad mener I selv? 3 minutter? Jeg håber, I vil diskutere videre hele dagen. Og det kommer I jo til, fordi der kommer mange andre gode input. Men lad os gå videre nu, fordi hvad gør vi så? Altså nu har jeg sagt, at de konkrete løsninger, eller mine forslag til konkrete løsninger først kommer efter frokost. Men vi skal godt komme nærmere, hvad det afhænger af, fordi der er nogle ganske bestemte punkter, hvor vandene skilles. Jeg mener, der er 2 afgørende spørgsmål, der skiller, om man synes, man skal lave begrænsninger, eller man ikke skal. Og det handler om begrebet forbud, og det handler om begrebet digital dannelse. Der er, fordi mener man, at det er et umyndiggørende forbud at fjerne elevernes mobiler og adgang til digital underholdning. Det er der nogen, der gør, som taler om forbud og umyndiggørelse. Eller mener man omvendt, at det er en nødvendig pædagogisk regulering, en del af skolens dannelsesopgave, der skaber frihed. Man kan høre i Danmark på, hvor folk står ved, om de taler mobilforbud eller de taler mobilfrihed. Hvis man kalder det mobilforbud, så signalerer man, at man synes, det er formynderisk overgreb. Hvis man taler om mobilfrihed, så synes man, at det er en nødvendig beskyttelse. Så der er en italesættelse, der er meget tydelig. Det er det ene spørgsmål. Hvordan man forholder sig til begrebet forbud, som tit bliver brugt som sådan en forbud. Det er jo autoritært. Der ønsker vi ikke at være. Så den vej kan vi ikke gå. Det kommer an på, hvordan man ser på det, ikke? Det andet spørgsmål, det er, tror man, at eleverne kan udvikle digital selvkontrol gennem digital dannelse og oplysning? Der er sådan set i diskussionen ikke ret mange, der er uenige om, at der er et problem. Diskussionen går på, hvad vi skal gøre ved det. Og det sidste punkt her, dertil er der nogen, der siger, vi skal oplyse elever. Vi skal oplyse børn og unge og fortælle dem, at det her er ikke godt for dem. Så skal de nok lade være. Den tror jeg ikke på.
Og det vil jeg gerne argumentere for, men nu kan jeg høre, at der er nogen af jer, der tilkendegiver, at I er enige, men det er faktisk noget af det, der spiller den allerstørste rolle. Det er, om man tror, at børnene selv kan, eller man ikke tror. Det vil jeg gerne argumentere for, ved at henvise til jeg bruger ham bare som eksempel, en professor, der hedder Mikkel Flyverbom. Han er professor ved CBS, altså Copenhagen Business School. Ja. Han havde i sommer, var der en artikelserie i dagbladet Politikken, der hed Kig op, som handlede om skærmafhængighed. Og der var Mikkel Flyverbom, der i indgik han, og der fortalte han om, hvordan han selv har et problem med skærme. Og jeg har et tech-professor går i terapi, jeg har et problem med min telefon. Det fortalte han om i 3 artikler. Men han er altså ikke hvem som helst. Han er som sagt professor ved CBS i digital transformation. Han er medlem af Digitaliseringsrådet og Dataetisk Råd, formand for ekspertgruppen om tech-giganter. Han er ikke hvem som helst. Jeg tror ikke, der er ret mange, der ved mere om alt det her, end Mikkel Flyverbom. Og alligevel så siger han, forestillingen om, at oplyste individer kan kontrollere skærmenes indtog i deres liv, er problematisk, for oplysning og bevidsthed er ikke vejen til bedre vaner. Når så mange, inklusive mig selv, som bruger mit arbejdsliv på at forstå og forklare den digitale udvikling, kan udvikle skærmproblemer, er det fordi viden ikke er løsningen. Det handler om 2 ting. For det første, at digitale vaner, de sidder i hjernen. De har afsat sig meget stærke spor, fordi børnene og også os, vi har tusindvis af timer i fingrene, bogstaveligt talt, og det har sat nogle spor, det har afsat nogle mønstre, nogle automatiserede mønstre op i hjernen, sådan at det er blevet kropsliggjort. Det er blevet noget, der så at sige lever sit eget liv, sådan at man kan hånden kan nærmest tage mobiltelefonen selv og åbne den selv, ikke også at finde frem til det, uden at man faktisk behøver ret meget og sådan. Og alle sådan nogle automatiserede vaner er virkelig svære at gøre noget ved, fordi enhver form for vanebrud kræver en meget stor bevidst indsats. Prøv at tænke på, hvad det betyder at ændre sine motionsvaner. Eller kostvaner. Ikke? Det er det samme. Det er virkelig svært og kræver en meget stærk impulskontrol. Hvordan er det nu lige med børn og impulskontrol? Den udvikler man først færdigt, når man er cirka 25, fordi impulskontrollen har sæde i frontallappen. Frontallapperne, de eksekutive funktioner i hjernens frontallap. Og det har man ikke ret meget af, når man er 7 eller 10 eller 15 eller 18 år. Det er først færdigudviklet, når man er 25. Og når sådan en gammel en som Mikkel Flyverbom og mig og alle os andre, vi heller ikke kan, vi forventer at 12-årige får at vide, du skal ikke være så meget, du skal ikke spille så meget spil, du skal ikke være så meget på TikTok, det er ikke godt for dig. Det kan de jo ikke, fordi det er indarbejdet på den måde. Og dertil kommer jo, at hver gang man åbner for internettet, eller sociale medier, eller spil, eller hvad det er, så sidder der 50.000 tech-ingeniører i den anden ende og trækker. Altså det er der parallellen til tegneserier er fuldstændig latterlig, fordi der sidder ikke nogen og trækker i tegneseriehæfter, vel? Men det gør der jo i alle de her digitale produkter, fordi det er en tech-industri, der manipulerer os til at blive hængende, fordi det er en opmærksomhedsindustri. Det er jo ikke et skældsord, det er jo sådan, det er. Det er jo tech-industriens forretningsmodel, at de lever af vores tid og vores opmærksomhed, fordi det er et stort reklamefirma. Så det er ikke bare noget, at nogle langhårede kritikere står og siger, det er jo sådan, det er. Og tech-industrien har jo de sidste 30 år udviklet nogle fantastisk effektive fastholdelsesmekanismer, som bliver bedre og bedre. Når Netflix' omsætning og overskud stiger fra år til år, så betyder det, at vi
bruger flere og flere timer på Netflix, fordi de er blevet bedre og bedre til at fastholde os. Hvis nu bare tager en af de her fastholdelsesmekanismer, autoplay. Hvis man sidder og ser Netflix, og man lige er færdig med afsnit 3, så var det for bare et par år siden sådan, at man skulle have fat i sin fjernbetjening, og så skulle man trykke nogle gange for at komme ind på afsnit 4. Sådan er det jo ikke i dag. Så tæller den jo ned fra 10 til 1, og så skal man gøre en aktiv indsats for ikke at komme videre til afsnit 4. Sådan er de blevet forfinet, alle de her fastholdelsesmekanismer, ikke mindst det tilpassede indhold, som betyder, at det, der kommer op i min Facebook, er jo helt anderledes end den anden Dortes Facebook. Ikke? Fordi vi interesserer os for forskellige ting, og vi har sat forskellige dataspor. Altså algoritmerne, der styrer det, de ved jo alt. De ved jo, hvem jeg er. Ud fra mine dataspor fra de sidste 20 år, så ved de præcis, de ved min politiske præference, og de ved, at jeg er gift, og de ved alt om mig. Altså, der sidder ikke nogen personer, der ved det, men algoritmen ved præcis, hvad jeg gerne vil have. Og det er anderledes end dig og dig og dig. Og I ved jo, hvis man har været inde og... Hvad ved jeg, hvis jeg nu havde søgt på vandretur i Norge, inde på Google, hvad kommer der så de næste 3 uger? Reklamer for vandresko, reklamer for hurtigruten, reklamer for fly, reklamer for norsk et eller andet. Ikke? Altså tilpasset indhold. Og det er jo bare banalt, ikke? Men det er jo endnu mere uhyggeligt, når det er politiske præferencer, og børn bliver ført ind i radikalisering og sådan noget. Det skal vi slet ikke snakke om i dag. Men altså, algoritmerne bliver jo meget, meget, meget mere forfinet gennem årene. Og det betyder jo også, at fordi vi altid får det, som vi gerne vil have, alt det, vi allerede har vist, vi er interesseret i, så får vi jo belønninger hele tiden. Belønninger i hjernen, lille bitte dopamintilskud hver gang, og derfor er der en kæmpe følelsesmæssig dragning fra skærmene, fordi vi får altid det, vi gerne vil se. Så hvis I ikke Hvis I ikke har hørt så meget om det her, så skal I se, ja, apropos Netflix, så skal I se en dokumentar på Netflix, der hedder The Social Dilemma, som er man er ved at tage både næse og mund. Det er tidligere topchefer i tech-industrien, der fortæller for eksempel om, hvordan de opfandt like-knappen. Så alle de ting, vi taler om, det er ikke utilsigtede bivirkninger. Det har hele tiden været forretningsmodellerne. Det er det, de lever af, og det er jo det, vi er... Altså, børn sat over for det der. Det er David over for Goliat. Så, hvad gør man så? Ja, oplysning har tabt. Altså, bare viden og oplysning. Det skal vi have. Ja, men det kan ikke stå alene. Fordi det handler om ikke at stole på, at appellen til den rationelle fornuft er nok. Forandring kommer af at træne nye vaner. Vanebrud kommer, når man træner disse vanebrud. Nye motionsmønstre, ikke også? Altså når der går nogle måneder, så har man fået det indarbejdet. Det gælder også nye digitale vaner, og den gode nyhed er jo, at hjernen er plastisk. Hjernens plasticitet, den her neuroplasticitet, betyder, at de stærke spor, der er afsat i hjernen nu, de kan ændres. Man kan ændre en TikTok-hjerne til en hjerne, der kan holde fokus. Men det modsatte, man kan også gå den modsatte vej. Fordi man bliver god til det, som man træner. Og derfor er det vigtigt at sige, at vi lærer at begrænse brugen af mobiltelefoner ved at få erfaringer med at gøre det. Fordi der er mange, der siger, jamen hvis vi tager mobiltelefonen fra eleven, så lærer de det jo aldrig. Jo, de lærer at udholde, ikke at være på ved at få erfaringer med det. Måske, altså i nogle skoler, der indsamler man mobiltelefoner i en lektion, så lærer de ikke at være på i 45 minutter. Hvis man ikke har sin mobiltelefon en hel dag, så lærer man, at det kan man godt holde ud. Og jeg siger, at man vil holde ud, fordi der er nogle elever, der er ved at dø ved tanken om, at de ikke skal have deres mobiltelefon på sig. Men det lærer de faktisk ret hurtigt.
Så nu springer jeg lige den der over, fordi tiden går, fordi nu skal jeg til at runde af. Så for mig at se, så handler det om altså forbud eller frihed. Der er nogle lærere, der så siger, jamen vi skal jo forhandle med eleverne, fordi vi skal jo ikke være en autoritær skole, så derfor skal vi også inddrage eleverne. Ja, inddrage. Men jeg mener faktisk ikke, at det er eleverne, der skal bestemme. Der er så mange andre ting. Altså hele det i gåseøjne pensum, forstås meget bredt, når man går i skole. Skolen og samfundet, skolen og lærerne sætter de væsentlige rammer. Og så kan vi kan inddrage i betydningen, lad os snakke om, hvordan vi så skal gøre det, når rammerne er sat. Så jeg vil gerne advare mod, at det her bliver til noget, man skal diskutere demokratisk i de enkelte klasser og lave klasseregler for. Det er slet ikke nok. Okay? Fordi hvis vi nu hæver os helt op i den pædagogiske filosofi, så har vi jo i et par århundreder talt om det pædagogiske paradoks. For at fremelske myndige og frie mennesker, så må man både rammesætte, definere og begrænse. Det gælder jo i alle livets forhold, og det prøver vi med vores børn. Det skal vi også her, så derfor vil det sidste, jeg vil sige, det er, så når nu overskriften i dag på lærerdagene hedder digital dannelse, der er digital dannelse, det bliver samtidig gjort til noget andet end dannelse. Men det skal forstås inden for den samme ramme for mig. Dannelses- og autoritetsopgave at vise i ord og handling, at koncentration og fordybelse er nødvendigt. Både for at lære og for at blive et myndigt menneske. Hvis man ikke kan koncentrere sig, så kan man ikke gennemføre det, man gerne vil. Så kan man ikke tage en uddannelse, man kan ikke passe et job, man kan ikke opdrage børn, hvis man ikke kan koncentrere sig om dem, men hele tiden selv skal kigge på sin egen telefon. Så myndighed er i meget høj grad også knyttet til fordybelse. Så mener jeg, at skolen skal turde sætte en retning, en tydelig retning. Skolen skal være autoritativ. Sætte en tydelig retning for, hvordan vi ønsker, at eleverne skal bruge digitale medier. Og så træne gode og bæredygtige vaner, som de kan internalisere og tage med sig videre i livet. Træne det, som vi synes er det rigtige at gøre. Og det betyder ikke, at så lærer de det ikke udenfor. Nej, de lærer det ved at erfare det, som jeg lige sagde. Og dermed mener jeg også, at vi kan løfte et tungt ansvar fra elevernes skuldre. Vi har i hvert fald i Danmark et kæmpestort mistrivselsproblem. Det kunne vi godt folde endnu mere ud. Men jeg mener, at mistrivsel i høj grad handler om, at børn og unge får for meget ansvar. På alle mulige områder. Ikke mindst det her. Jeg har været med til at lave et langvarigt og virkelig inspirerende og godt projekt på Nyborg Gymnasium, som jeg fortæller om i eftermiddag. Og det handler om at få mobiltelefonerne indsamlet, og vi har sat firewall op, som spærrer for de mest gængse underholdningskategorier. Sociale medier, shopping, streaming og spil. Og der er reaktionen fra eleverne, ej, hvor er det godt, der er nogen, der tager ansvaret, fordi det er så svært. De vil faktisk gerne, men det er så svært. Så lad os tage ansvaret fra eleverne. Og det sidste, jeg så vil sige, det er, de sidste måneder har jeg også både på Nyborg og nogle andre skoler været i fuld sving med at arbejde med at udvikle klasseledelse og med at udvikle elevaktiverende arbejdsformer. Fordi nu, når forstyrrelserne er væk, så har vi elevernes opmærksomhed igen. Så kommer der faktisk en stor efterspørgsel efter pædagogik. Så det, der sker, når vi får forstyrrelserne væk, det er, venner, så kan vi begynde at snakke om pædagogik. Det er det, der kommer på dagsordenen. Altså, jeg oplever det som en kæmpe befrielse på de skoler, jeg arbejder med. At nu vi får det der problem væk, der har fyldt så meget. Så kan vi snakke om pædagogik. Hvad skal vi bruge de digitale medier til? Yes, til det her. Til det der? Nej. Til det der? Nej. Og så har vi fået øje på,
at nu skal vi til at aktivere eleverne meget mere, fordi de zoomer ud i øjeblikket. Når det begynder at blive lidt kedeligt, så gør de lige sådan der. Sådan, og det opdager lærerne stort set ikke. Fordi det mange i klasserum med en masse forstyrrelser, der er der bare sådan dejligt stille, fordi de tager deres egne private pauser og zoomer ind og ud, hvilket ikke er spor godt. Men når så forstyrrelserne er væk, så kan man jo se, så kan man jo få øje på, når de ikke følger med, når de synes, det er svært, når de synes, det er kedeligt osv. Så kommer der en stor og spændende pædagogisk opgave. Men den kan vi først løse, når vi får forstyrrelserne væk. Ja. Jeg er gået 4 minutter over tid, Dorte. Tak for jeres opmærksomhed.